Undskyld, kan du hjælpe med? Ja. Jeg har kigget lidt på en telefon derhjemme. Ja. Den her iPhone. 4S. Ja, hvad kan den? Den kan... Den har 3G, og den har A5-processor, og den har 3,5 tommer, og lækker telefon, synes jeg. Jeg har kigget på den også, at den bedre. Jeg kan sige prismæssigt, at den er lidt dyrere, så... Ja, den er bedre. Den har bedre kamera, og den har også 4G, og den har kun 3G. Den har større tommer. Ja, men hvad vil du råde mig sådan, til af det her? Kender du godt Android-platformen? Nej, jeg kender ikke. Jeg har haft Nokia før. Jeg har en iPad derhjemme, så... Okay, hvis du har en iPad, så vil jeg helt klart anbefale, at du lister 4'eren derovre. Selvfølgelig, hvis du gerne vil have en ny god telefon, så er der selvfølgelig også den nye iPhone 5S her. Ja. Og så er det lækker. Er den meget bedre? Jeg kan se prisen, den er... Den er meget dyr. Den har bedre processor end de begge to. Den har mere hukommelse end de begge to. Den har større skærm. Den har 4G+, som der så gør, at du får hurtigere net. Trådløs net. Jeg bruger den en del til at gå på nettet, og jeg vil også sådan skrive, har I noget pakketilbud? Ja, allerede på 4S'en kan du se, at vi har... der har vi desværre kun med fri tale. Hvad med, I har ikke med sms fri? Jo, det har vi så her på 5S'en, der har vi med fri tale, eller fri sms. Men altså, det er jo meget dyrere her. Nå ja. Men altså, det er også en meget bedre telefon. Så kan man også sige, at 4S'en, den er ikke helt ny. Og 5S'en er helt ny, så den vil jo fortsat være meget på markedet, hvor 4S'en den måske snart udgår. Og så er det også bare trist at have en telefon, som der snart udgår. Ja, det må jeg lige tænke over. Det kan være, Ja, det er bare helt i orden. Du er velkommen til at komme igen. Ja, okay.